Hej, landkrabber. Jeg leder efter min skat. Den forsvandt en gang, da jeg gik i land i noget, der hed Jylland. Den har været væk i mange år. Kan I hjælpe mig med at finde den? Jeg har sådan brug for noget hjælp. Den forsvandt dengang jeg engang lagde til i en sø. I en by, der hed Bjerringbro, tror jeg den hed. Ja, Bjerringbro. Jeg vidste min skat. I et øjeblik, jeg har lige fået ned mellem tænderne her. Det var bedre. Ja, jeg mistede min skat. Ved noget, der hed Kildekrogen. Jeg har ikke kunne finde min skat siden. Det er en meget, meget, meget kostbar skat. Kan I hjælpe mig med at finde den, drenge? Jeg ved, at I er nogle friske drenge. Nogle landkrabber, som er parat til at gå ud og hjælpe en farlig sørøver med at finde sin skat. Mit navn er Kaptajn Cool. Og jeg er mega cool. Faktisk så er jeg så sej, så jeg har sænket en masse skibe og vundet en masse kampe og samlet en masse guld og sølv og vingummibamser. Og den skat, I skal hjælpe mig med at finde, den må I få, hvis I kan finde den. Fordi sådan er jeg. Jeg er nemlig en sød sørøver, selvom jeg også er mega sej. Mega sej er jeg. Men drenge, I skal ud og finde nogle poster. Jeg ved, at Andreas, ja, det er en lille fyr, jeg kender i Bjerringbro. En lille sej sørøverdreng. Han har fandme forstand på det der med at finde sørøverskatte, så han kan føre an, og I skal finde 1, 2, 3, 4, 5 poster. Og de poster skal lede jer hen. Føre jer lige direkte til Kaptajn Cools skat. Min skat. Min kostbare skat, som blev væk, da jeg gik i land i Bjerring... Var det Bro? Ja, Bro. Bjerringbro, ja. Kan I hjælpe mig med at finde den, hva'? Ja, kan I det? Ja. Jeg kan godt se, at jeg har tabt min klap, ikke? Så jeg ser af så godt. Men jeg hører godt, især med det øre her, som jeg har ørering i, ikke? Så hvis I nu alle sammen smider, hvad I har i hænderne. Nej, det var ikke rigtigt. I lægger lige så stille i jeres ting, og så der I jeres super søde tøj på, og så render I ud. Og så hjælper I mig med at finde skatten. Jeg ved, der findes et sørøverskat. Og jeg ved, at der er et kort, der nok skal vise jer vej, hvis I er nogle kloge drenge. Og det tror jeg, I er. Jeg tror, I er nogle super seje og kloge drenge, som kan hjælpe med at finde Kaptajn Cools skat. I skal finde 5 poster, det har jeg sagt. Men man kan altid sige det en gang til, så I kan huske det også. Kan I huske det nu, hvor mange poster var det, I skulle finde? Ja, det er rigtigt. 5! Afsted, drenge. Ud og find skatten. Tak. Jeg håber, I synes om den. Det gjorde jeg.